Nej, okay, det tror jeg lige, vi skruer ned for. Sådan. Det er vi har to ting, jeg gerne vil ytre. Wow. Hvad så? Jeg har siddet og søgt bolig i København, og der er folk, der søger bolig i København også, som sådan ligesom, der er sådan en lille job, eller sådan ligesom boligopslag, hvor de skriver, hvad de er, og hvem de kan, hvad de kan, og sådan noget. Og der er to ting, folk skriver i boligen også, som jeg kan lige gå op med en gang for alle og sige, at folk skal stoppe med. For det første, så skriver folk, de er renlige. Prøv at høre, det er noget hunde er, når de ligesom ikke tisser på gulvet længere. Og jeg tror simpelthen, du skal indstille dig på, hvis du flytter til København eller en anden stor by, så tror jeg simpelthen, du skal indstille dig på ikke at tisse på gulvet længere. Den anden ting, så skal folk respektere lukkede dør. Prøv at høre, hvem folk respekterer lukkede døre? Altså det er jo den inde bagved, du skal respektere, hvis du skal respektere nogen. Det er jo ikke noget. Altså du vil få kæmpe problem i dit liv, hvis du respekterer lukkede døre. Undskyld, er du en lukket dør? Så, nej, okay, det kan jeg godt se, så bliver jeg nødt til at gå videre. Ja, så må jeg vente med at komme i skole til morgen. Altså, det du basic skriver i din jobannonce eller boligannonce, det er, at du ikke tisser på gulvet, og du har kæmpe problemer med at komme ind og ud i din lejlighed.